SF90 er navnet på denne nye Ferrari. SF står for Scuderia Ferrari, og tallet 90 er en henvisning til, at det er 90 år siden Ferraris Racing Team blev stiftet. Men selvom navnet peger tilbage i tid, så er SF90 en bilmodel, der i den grad peger fremad. Det er nemlig den første Ferrari i historien, som kan køre på rent el. Det her er altså noget så sjældent som en plug-in-hybrid superbil, der kan glide lydløst rundt i landskabet med en grøn glorie hængende over sig. Og til dem, der frygter en grøn omstilling, kan jeg fortælle, at Ferrari SF90 gemmer på 1000 gode grunde til, at du skal hilse fremtiden velkommen. Ikke så underligt har jeg glædet mig som en lille dreng til, at fabrikken ville sende et testeksemplar op til Danmark, så jeg kunne få lov til at køre en tur. Jeg har selvfølgelig studeret de mange videoer af SF90, der farer op og ned af bjergvejene omkring Maranello så mange gange, at min kæreste er ved at være pænt træt af mig. Nu er det endelig min tur, men der er et lille problem. På grund af coronaplan, så har det taget lidt længere tid at få Ferrari SF90 til Danmark end først antaget. Og derfor er det blevet vinter, når nu jeg skal prøve det her apparat. Men det skal ikke stoppe os. Regnvejr skal ikke stoppe mig i at tage en tur i en 1000 hestes Ferrari. Og vi kan lige så godt starte med den detalje ved en Ferrari SF90, som helt klart kommer til at give dig god samvittighed. Den foregår hernede på rattet, og det er den her lille e-drive-ting, du kan slå til. Når du har gjort det, så kører du fuldt ud elektrisk i din Ferrari SF90. Når du er i e-drive, så er det altså ikke V8-motoren bag mig, der driver den her bil. Det er i stedet to elmotorer, der er monteret ude ved forakslen. Tilsammen så yder de her to elmotorer 220 hestekræfter, og det giver altså en topfart i e-mode på 135 km i timen. Det er jo altså alt, hvad du nogensinde skulle få brug for. Altså brug for i normal trafik. SF90 er en plug-in-hybrid, og det betyder, at du kan sætte et ladekabel til den og herefter lade bilens batteri op. Batteriet er ikke lige så stort som i en ren elbil, men det er stort nok til alligevel at kunne køre dig 25 km på ren el. Og det har jo altså også den effekt, at du kan sætte din Ferrari SF90 i en ladestander midt i en dansk storby lige ved siden af en Tesla og have rigtig god samvittighed. Og så vil Ferrari-entusiaster nok lige løfte pegefingeren og sige, hey Anders, du har slet ikke styr på dit shit. LaFerrari var jo den første plug-in-hybrid fra Ferrari, og det er sådan set også rigtigt. Men der er en væsentlig forskel mellem en LaFerrari og en Ferrari SF90, og det er, at LaFerrari'en kan ikke køre på strøm alene. Det kan en SF90. Og det der med strøm i en Ferrari, det er altså en rigtig smart detalje, fordi på den ene side, så kan du bruge det til at puste din grønne glorie, og på den anden side, så kan du bruge det til at få dig noget hurtigere fremad. Som i noget hurtigere fremad. For selvom en Ferrari SF90 spiller på mange af de grønne værdier, så behøver du altså ikke være en økoflipper for at være vild med et af de seneste skud på stammen fra Maranello. Altså, den her bil, den er ikke bare hurtig. Den er, at jeg må ikke bande, men den er p***et hurtig. Og hvis vi lige bevæger os ud af det her e-drive for en stund, og derfor kan jeg lige så godt gå direkte i race, og på den måde, så snakker vi. Motoren bag ved mig, der lige er startet op, det er en klassisk Ferrari V8 med biturbo. Den yder i sig selv 780 hestekræfter og 800 Nm. Og oven i det skal du lige huske på, at der også kommer elektriske hestekræfter. Og fra elmotorerne, der kommer der 220 heste. Samlet set har den her SF90 altså 1000 hestekræfter. Det
er rimelig sindssygt at give en gadebil 1000 hestekræfter, men Ferrari har nu alligevel tænkt sig grundigt om, for de har gjort alt, hvad de overhovedet kunne, for at du som chauffør kan få de her kræfter ned i asfalten. Benzinmotoren sender godt nok sine 780 hestekræfter om til baghjulene, men de her elmotorer, de hjælper dig på vej, og der sidder tre af dem i en SF90. Der sidder en om ved bagakslen, og så sidder der en ved hvert forhjul. Og det betyder faktisk, at den her bil har firehjulstræk. Og det bliver du altså ret glad for en dag som i dag, hvor det øser ned med regn og er sådan lige omkring frysepunktet. Og nævnte jeg, at den her bil er leveret på sommerdæk? Og nævnte jeg også, at jeg bliver fyret, hvis jeg smadrer den her bil? Og det skal vi så ikke i dag. Under optimale forhold, så rammer en SF90 100 km i timen på 2,5 sekunder. Vil du videre til 200, så tager det 6,7 sekunder. Prøv lige at holde fast i den tanke. Det tager 6,7 sekunder at ramme 200 km i timen. Det er altså kortere tid, end det har taget mig at sige den her sætning. Og nu er jeg jo altså ansat ved Ferrari, så jeg har måske lidt farvede holdninger. Men 0-200 på 6,7 sekunder, det er vildt ligegyldigt, hvem min arbejdsgiver er. Men én ting er farten lige ud. Noget helt andet er, hvordan den opfører sig på en racerbane. Så vi hopper lige en hurtig tur sydpå, hvor vejret tydeligvis er lidt bedre. Ferraris private testbane i Maranello hedder Fiorano, og SF90 Stradale er den hurtigste gadebil, der nogensinde har kørt rundt på den. Omgangstiden er nede på 1 minut og 19 sekunder. Det er næsten 1 sekund hurtigere, end den legendariske LaFerrari skal bruge i samme disciplin. Men lige så hurtig den er på et stykke autobahn med fri fart, lige så grøn og økonomisk kan den også være, når du bare pludrer rundt i byen. E-Drive er ligesom din grønne samvittighed, og når du kører i det, så har du forhjulstræk, 220 hestekræfter fra bilens elmotorer og en rækkevidde på 25 km. Din topfart er begrænset til 135, men altså til det daglige, så er det vel fint nok. Og tanken er med det her e-drive, at du kan bruge det, når du kører rundt inde i byen. Det er nemlig her, hvor de fleste økoflippere vil kigge på dig og sende meget små øjne til dig, fordi en rød Ferrari er jo bare ligesom en rød klud i ansigtet på dem. Men i en SF90 skal du have god samvittighed. Du klikker den over i e-drive, herefter er den fuldstændig lydløs, og det skal nok få de fleste på Østerbro til at vende sig om. For nogen kan det måske lyde lidt kompliceret at have en bil, der har sådan en lettere grad af personlighedsspaltning. Men det er sådan set meget simpelt. Her på rattet, der har du en stribe forskellige modes, du kører igennem. Der er det her e-drive, der er hybrid mode, hvor den selv bestemmer, om den bruger elmotorer eller bilens benzinmotor. Eller du kan trykke på det her måleflag, og så starter bilens V8-motor op automatisk. Og så er der den her lille tidstagningsknap. Og når du aktiverer den, så får du fuld power for både bilens benzinmotor, men også for bilens elmotor. Men over til højre på rattet har du stadigvæk den klassiske Manettino-knap. Og det er altså den, du kan justere, om du kører i wet mode, sport, race eller CT-off. CT-off i en bil med 1000 heste, det kan jeg ikke lige anbefale en dag som i dag, hvor jeg vælger wet, fordi jeg gerne vil beholde mit job. Hvis du skal gå hele vejen med din Ferrari SF90, så findes der en pakke, du kan tilvælge, der hedder Assetto Fiorano. Det ærgerlige er bare, at den pakke er testbilen ikke udstyret med. Men det er den her heldigvis. Denne Ferrari SF90 er netop ankommet til Lyngby, og den har Assetto Fiorano-pakken. Og nu vil jeg bruge den til at vise dig de præcise forskelle. Hvis du bestiller Assetto Fiorano-pakken på din Ferrari SF90, så får du en helt anden undervogn. Og det betyder blandt andet, at fjederne på den her bil, de er fremstillet i titanium. En anden del, der også er fremstillet i titanium, det er bilens udstødning. Det vil altså sige, at du får lidt mere lyd. I kabinen får du en hel del ekstra kulfiberdetaljer, og så får du altså en bagspoiler, som også er lavet i kulfiber. Men det er ikke det, der er det mest væsentlige ved den. Det væsentlige er, at vinklen på den er langt mere aggressiv, og det gør, at den her bagspoiler, den kan generere op til 390 kg downforce ved 250 km i timen. Det er altså et helt ekstremt tal. En SF90 den bliver normalt leveret på Pirelli P0-dæk, men hvis du bestiller den her Assetto Fiorano-pakke, så bliver du altså opgraderet til Michelin Pilot Sport Cup 2-dæk, som altså lige griber det ekstra.
En sidegevinst ved alt det her, det er, at du samtidig sparer 30 kilo ved at vælge den her Assetto Fiorano pakke. Og som vi alle sammen ved, så gør det jo altså kun bilen hurtigere. Og selvom en Ferrari SF90 har en rimelig grøn glorie hængende over sig hele tiden, så er det altså rart at mærke, at Ferrari ikke har glemt, hvad det hele det handler om. Og det handler altså om... Det handler lige præcis. Og det var ikke engang halvgas. En Ferrari handler om den V8'er, der ligger bag dig. Den handler om at lave de hurtigste omgangstider. Det handler om at være den hurtigste, den bedste og den sjoveste superbil, du kan købe for penge. Og det har Ferrari ikke glemt i SF90'eren. Og derfor er jeg bare så forelsket i den her bil. Hvis jeg skal komme med en konklusion på Ferrari SF90, så er det, at den her bil faktisk er det første skridt for Ferrari ind i en ny og mere elektrificeret fremtid. Vi så det første gang i LaFerrari, og i SF90 er teknikken blevet forfinet og ikke mindst forbedret. En sidste ting, der faktisk har overrasket mig ved den her bil, det var, at hvis du for 10 år siden havde sagt, at jeg skulle køre igennem regnvejr i en 1000 hestes Ferrari, så havde jeg sagt tak, men pænt nej tak. Men det fungerer faktisk. De her 1000 heste er ekstreme, men de er stadigvæk sådan relativt nemme at tøjle, og du kan få ret meget ud af den her bil, selv i dårligt vejr. Det vil sige, at det her er en Ferrari, du kan bruge hele året rundt. Det giver da sindssygt god mening. Og nu er der ikke andet tilbage end at sige tusind tak, fordi I så med. Husk at abonnere på Formula TV's YouTube-kanal, og jeg tænker, at vi slutter der, hvor vi startede, på en bjergvej i Italien.